Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der har vi en med, som I kan se. Det er Freddy på PC. Og der er en, der gerne vil have screenshot lige der. Ham der. Jamen, hej. Nå, men jeg tror han kender Freddy på PC. Nå, men jeg ved ikke hvem der er. vi skal spille Fake Armor Challenge, så selv lige hvor meget FPS vi kører. Okay, jeg kører sådan OK FPS. Nå, skal vi i gang eller hvad? Ja. Vi skal spille noget Fake Armor Challenge. Så lige med det på. Yep. Vi spiller Teams Normal Mode. Ja, fordi så snyder vi folk sådan. Ja. Og hvis I spiller med i det her game, så skriv du meget gerne i kommentarerne. Hvis I ikke har opdaget det, så har jeg en texture pack på. Og den er meget svær at forklare. Den hedder Walk, hvis jeg kan sige det på den måde. Der er link i beskrivelsen. Ja, jeg fik Golden Applesen. Hvis I kan se, wow. Prøv at høre, det er til en scene. Hey, hvorfor skal du tage alt? Og husk ikke armor på. Ja, husk også det selv. Har du et sværd? Hvilket sværd har du? Jeg har guldsværd. Sharpness 2 Unbreaking. Iron, så det er bedre. Tak. Herfra, der kan du lige få igen. Det er bedre. Nej, vent lige, jeg skal lige se, hvor meget skade det giver. Det giver 6. Det giver 6,5. Ja, der er en. Nej, wow. Wow, shit. Kom så. Det var godt. Ja, allerede første game. Den failede vi da. Kom nu. Total. Nej. Rip. Dårligt PP. Okay, jeg tror lige min lyd, den er lidt høj. Ups. Skete der et eller andet der? Nej. 12. Shit. Nej, min lyd, den er helt... Sådan der, det er noget. Okay, nu kan jeg slet ikke høre noget. Der. Hvis der er noget baggrundsstress, så må I virkelig undskylde det. Hvis I kan høre det. Armor af. Jeg har et svært til dig, hvis du ikke har noget godt. Ej, så får du bare hele speeden. Var det ikke? Jeg tror også, det var det, jeg... Nej, jeg fik kun... Wow, shit, jeg lægger. Ups. Vil du have et sværd? Nej. Jeg har et, der skader med en dit. Der kommer en. Nå, der er en lige her. Wow, shit. Der er ikke nogen, der hopper på vores fake armor, mand. Nej. Jeg tror snart, at vi tager insane mode. Shit, der var der lige lidt. Jeg ser lige, hvor meget FPS jeg kører på. Op på 20-16 stykker. Er det bare mig, eller står du stille? Jeg står. Nå, du så hopper det. Bum. Easy jump. Yes, jeg fik et, der skade med en deployer. Yes, vi blev mødt af en hacker. Ja. Ja, jeg står hernede og skifter. Ham der, altså hvis du lige havde set hans blogs. Ja, det kunne jeg så ikke noget se. Det går virkelig dårligt. Jeg tænker snart, at vi skifter om bare til normal Skywars. Det her, det er normalt. Jamen sådan, hvor at vi... Insane? Nej, hvor vi ikke laver fake armor. Det går rimelig dårligt for os. Jeg har taget mit lille army med her. Army? Ja, prøv lige at tjekke øen op. Nå, nu kommer de ned til dig.
Hvad for nogen kommer mod? Armin. Rip. Den ene faldt ned. Og jeg er 1,8, som I kan se. Wow. Og det bare mig, der døde den lige. Okay, wow. Easy kill. Okay, den har godt holdt til et slag. Nå, det kunne jeg så ikke. Kom så, pas på. Halløj. Og det er godt. Nej, rip. Hvem var det? Det ved jeg ikke. Nå, det var en derovre. Er der nogen? 2 sekunder. Nej, hvad skal der ske? Hvor dårlig er jeg lige til PvP? Det er næsten mig, der skal dø først. End det. Nå, sådan er det jo. Men jeg tror også, hvis det ikke lykkes nu, så kommer der snart et klip. Ja, så skal vi lige få lavet lidt om, om det lige er mere. I kan se, hvor meget det skadet, så. Hvorfor er der sådan nogle bad boys? Der er en med militær på. Og en almindelig og et skelet. Og et skelet med en bue. Hvor er du på vej hen? Hurtigt. Løb. Og du har armor på. Du har guld chestplate. Sådan der. Der kommer. Ej, ham der, han har også... Der kan I se, der ligesom... Ups, jeg kom til at gå ud af gamet. Heldigt, du lige nåede døde. Vi går ind i Insane nu. Et Insane, og så tænker jeg, det var det. Ja, jeg tænker også, det er det så. Og så må vi sige tak. For den video. Oj. Er det her et godt et? Jeg tænker ikke... Jeg går lige over og tager 2 her. Jeg går med. Nej, bliv. Frederik, jeg tager med. Yes, sharpness 1 svær. Jeg døde. Og en diamond chestplate. Jeg tænker, du skal gå og nakke dem nu, fordi der er en, der er på vej over til dig. Ja. Nej, jeg flækkede en. Bum, det. Tak fordi I så med. Smid et like, et dislike, og så ellers ses vi i en anden episode.